Hej alle sammen derude, og et kæmpe stort velkommen her til endnu en spændende lektion, hvor vi er nået til lektion nummer 3 i den her lille serie her, hvor jeg prøver at svare på nogle spørgsmål og nogle kommentarer i forbindelse med emnet dåb. I dag skal vi fortsætte med Johannes 3:16. Det er nemlig et skriftsted, der blev brugt rigtig meget til at sige, nej, dåben er ikke vigtig i forhold til at blive født på ny, i forhold til det at få evigt liv. Dåben er ikke vigtig, fordi i Johannes 3:16, der står der noget andet. Så vi skal lige os og runde det vers, men vi skal også ind at snakke om nogle kommentarer, jeg fik fra sidste undervisning. Der fik jeg nemlig nogle rigtig gode og spændende kommentarer, som jeg vil prøve at snakke lidt om i dag. Men først så vil jeg bare lige sige, at de næste lektioner, de kommer til at være svar på nogle lidt mere konkrete spørgsmål. Så nogle som spørgsmål som, hvad sker der, hvis man dør, før man bliver døbt for eksempel, eller hvad med røveren på korset, han var jo ikke døbt, eller hvad med Paulus, han siger jo, at jeg er jo kommet for at forkynde evangeliet, ikke så meget at døbe, osv. Så dem skal vi have fat på de næste lektioner, der hænder. Men i dag vil jeg fortsætte lidt i samme spor som de 2 første lektioner, fordi jeg tænker, at det er ekstremt vigtigt. Men lad os lige prøve at starte med de spørgsmål, jeg fik, og de kommentarer, jeg fik sidste gang. Men jeg vil også bare skynde mig at sige tak. Tusind tak for de kommentarer, jeg har fået. Det hjælper mig virkelig til at forstå, hvordan folk de tænker. Og ja, jeg vil selvfølgelig helst have positive kommentarer hele tiden osv., men jeg synes også, det er fint med nogle negative kommentarer, fordi, ved du hvad, hvis jeg er på fejl vej, hvis jeg er bedraget, så vil jeg da hellere have det at vide nu, end når jeg kommer på dommens dag foran Gud. Ved du hvad, hvis du fra skriften her kan overbevise mig om, at jeg er bedraget, ved du hvad, så vil jeg sige dig tusind tak. Og ved du hvad, så vil jeg omvende mig på stedet, det vil jeg. Jeg er ikke sådan en, der tænker, ved du hvad, jeg skal bare have ret, og du skal ikke have ret. Ved du hvad, jeg er kun ude efter at finde sandheden. Jeg vil sandheden, og jeg håber, at du har det på samme måde. At hvis du oplever, at du har taget fejl på det her område her, så at du også omvender dig og begynder at tænke anderledes. Yes. Jeg håber, at vi er til for at hjælpe hinanden på rette vej. Så tusind tak for de her kommentarer, også de negative. Og jeg vil tage hold på nogle negative kommentarer lige nu. Og lad os lige prøve at få det op på skærmen. Og det er en nordmand, som skriver her, så jeg vil prøve måske at oversætte lidt, hvad jeg kan her. Men han skriver, Gud er hellig, og det er vi ikke. Bare Jesus, han levede et liv uden synd. En uskyldig døde for en skyldig. Du kan ikke sige, at en gerning, du gør eller ikke gør, ophæver dette. Og det næste her, der bliver jeg vist nødt til at bare lige læse det på norsk. Du kan ikke sige, at noget du lægger til dette ene, måske, ellers får du ikke del i Jesu fuldbragte værk. Så tanken her fra ham nordmand her, eller hvad han er, det er, at jeg lægger noget til det, som Jesus han gjorde. Og hvis jeg lægger noget til det, som Jesus han gjorde, så får jeg ikke del i Jesu fuldbragte værk. Og samme tankegang har hende heroppe. Den er sådan lidt mere aggressiv, kan man sige, i måde hun skriver på. Men lad os lige prøve at tage den. Så tro på evangeliet er ikke nok, siger du. Med andre ord, Jesu fuldbragte værk er ikke tilstrækkeligt. Vi skal føje vores egne retfærdige gerninger beskidte klude til hans fuldbragte værk for at blive frelst. Det er ikke Guds ord og hans simple frelsesplan, der forkyndes her, men dæmoners lærdom. Og ja, det er jo selvfølgelig lidt barsk at få at vide, at man prædiker dæmoners lærdom. Men ja, jeg vil hellere have det at vide nu, end på domsdag, hvis det er det, jeg prædiker. Men det går jo altid 2 veje. Jeg tænker jo, at det, der bliver forkyndt i Danmark i dag, og det hun tænker, det er dæmoners lærdom. Og det er jo derfor, jeg oplever, at Gud han har sagt, at jeg skulle lave de her videoer her. Det er for at afsløre dæmonersk lærdom. Men det de her 2 mennesker her, de tænker, det er jo, at når jeg siger, at omvendelse for eksempel er vigtig, eller dåb er vigtig, i forhold til det at blive født på ny, jamen så lægger jeg til det, som Jesus han har gjort. Jeg tænker, det er en helt forkvaklet måde at tænke på. Det er en helt fejl måde at tænke på, og jeg vil prøve at forklare, hvorfor.
Og for at jeg bedst kan forklare det, så bliver jeg simpelthen nødt til at kort lige opridse, hvad jeg snakkede om sidste gang. Sidste gang, der var jeg nemlig inde og sige, at for at blive født på ny, så skal du igennem 5 skridt. Og skridt nummer 1, det er, at du og jeg, vi må blive klar over, at vi er på vej imod fortabelsen. At vi alle sammen, vi har syndet og mangler herligheden fra Gud af. Vi kan ikke overholde Guds standarder. Vi kan ikke opfylde Guds lov. Der er ingen, der bliver retfærdiggjort af lovgærninger, siger Paulus i Galaterbrevet. Man kan også sige det på en anden måde. Vi kan ikke svømme i land. Vi kan ikke redde os selv. Vi er fortabt alle sammen. Alle mennesker i hele verden. Vi er fortabt ud i et syndehav. Og det må vi komme til erkendelse af. Det er skridt nummer 1. Og hvordan kommer man til erkendelse af det? Jamen det gør man jo ved, at man hører loven. For eksempel de 10 bud. Ikke også? Når loven den bliver fortalt til os, jamen så er det ligesom et lys, en projektør ind i vores liv. Der står, at loven er som en tugtet mester til Kristus. Så loven den viser, at vi har brug for en frelser, kan man også sige. Det var step nummer 1. Step nummer 2, det er så, at vi må høre evangeliet. Vi må høre de gode nyheder. Og det er jo, at Gud han kom i redningsbåden, ikke også? Gud han kom i redningsbåden, og så kastede han en redningskrans ud til hele verden. Og den her redningskrans her, som han kastede ud, det var Jesus. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn. Det er jo Johannes 3,16, som vi skal snakke om i dag. Men det er jo evangeliet, ikke også? Gud han sendte en redning, han gav os muligheden. Han gav hele verden muligheden for at blive frelst. Det, at Jesus han kom til jorden, det betyder ikke, at alle mennesker bliver frelst. Overhovedet ikke. Men alle har muligheden for at blive frelst. Det er evangeliet. Det er de gode nyheder. Mange, der kalder sig kristne i dag, de stopper her ved de her 2 punkter her. Og så siger de, at hvis du bare tror på punkt nummer 1 og punkt nummer 2, så er du en kristen. Men jeg tror, at det er et kæmpe bedrag fra djævlen af det her. Lad os prøve at sige, at det er rigtigt. At step nummer 1 og 2, det var nok til, for at du var en kristen. Prøv at forestille dig, at Peter, da han står og forkynder på pinsedagen der i Apostlenes Gerninger 2. Der står Peter jo og fortæller, han står og snakker til 3.000 mennesker, og så står han jo egentlig og forkynder evangeliet over for dem. Han siger, at Jesus, han var Messias. Han var den lovede Messias, og det er ham, I har slået ihjel. Så han har jo egentlig forkyndt evangeliet for dem, og sagt, Jesus, han var verdens frelser. Og så spørger de her 3.000 mennesker nu, hvad skal vi gøre? Hvis Peter, han tænkte ligesom de her 2 personer, der skrev sidste gang af den her kommentar her, eller hvis han tænkte, som mange kristne tænker i dag, så vil han sige noget så i den her stil her. Så vil han sige, altså, nu skal I jo ikke gøre noget som helst, vel? Altså, hvis I tænker, I skal gøre noget, så er det jo at lægge til det, som Jesus han har gjort. Så er det jo at lægge til Jesu fuldbragte værk. Så selvfølgelig skal I ikke gøre noget. Det er en satanisk tankegang, det I har. Stop med at spørge om det her med, at I skal gøre noget. Væk med den. I skal ikke gøre noget som helst. I skal kun tro på evangeliet. Kun tro på evangeliet. Og for resten, så kan vi jo godt lige tage en runde her. Hvor mange vil egentlig gerne tro på evangeliet? Eller, hvis han var en pinsemand, Peter, så vil han nok spørge, hvor mange herinde ønsker at tage imod Jesus i sit hjerte? Op med hånden. Okay, det vælger alle 3.000 mennesker. Okay, vi beder lige sammen sønderens bøn, ikke også? Og så er I kristne bagefter. Sådan vil han nok sige, Peter, hvis han levede i dag. Og hvis nu folk havde spurgt, jamen skal vi ikke døbes? Så vil han måske sige, ikke også? Jo, dåb, det skal I jo, fordi Jesus han nævnte også noget om dåb, men det er ikke vigtigt i forhold til frelsen i hvert fald, fordi I skal ikke begynde at lægge til det, som Jesus han har gjort. Så hvor mange vil gerne døbes her? Okay, det vil I alle 3.000. Jamen, nu skal vi lige igennem en dåbsundervisning på en 4-5 måneder nede i synagogen, så når I er klar til det, så kan I blive døbt. Men det er ikke noget, altså, det har ikke noget med frelse at gøre dåben overhovedet, så det er ikke vigtigt på den måde, men det er bare vigtigt. Ja, det er det bare. Fordi Jesus han nævnte dåb. Sådan vil han svare, hvis han tænkte ligesom de her 2 mennesker, eller hvis ligesom kirkerne i dag, frikirkerne i dag tænker.
i Danmark. Eller hvis folk begynder at snakke om, jamen, hvad med omvendelse, hvad med synden, så vil han måske ikke sige det så direkte, her Peter her, men så vil han tænke, synden, det er jo en proces, der hænder, ikke også? I skal ikke, omvendelse, det er ikke nødvendigt i forhold til at blive født på ny. Det er ikke nødvendigt forhold. Det nævner jeg ikke noget om i den her tal her. Det kommer. Det hænder, ikke også? Altså, og Helligånden, hvis de spurgte lidt ind til den, ikke også, så ville han sige, jamen den har I allerede. Så snart I tror på evangeliet, så har I Helligånden. Men alt det, sådan som vi tænker i dag, ved du hvad, det er fuldstændig, vil jeg sige, det er dæmonisk lærdom, og det er fuldstændig anderledes, end man tænkte i nye testamentlig tid. Det er det virkelig. Peters tankegang, det er ikke, at vi bare skal have en billet ind i himlen, at vi bare skal tage imod Jesus. Peter, han så vigtigheden af, at de her mennesker her, de kunne slippe fri, og de kunne blive sat fri, blive frelst fra deres synd, fra syndehavet. Og på grund af, at han så vigtigheden af det, så stoppede han ikke ved punkt nummer 1 og punkt nummer 2. Så fortsatte han. Fordi det er nemlig hele Bibels tankegang, det er, at Jesus han kom for at sætte dig i frihed og frelse dig fra synden. For hvis du ikke bliver sat fri og frelst fra synden, så vil du gå fortabt i din synd. Så vil du gå fortabt, fordi du stadigvæk ligger i syndehavet. Så det er hele Bibels tankegang, det er, at Gud han ønsker at sætte dig i frihed fra synden. Ud af syndehavet. Og derfor fortsætter Peter nu med at sige skridt nummer 3. Lad os prøve at fortsætte der, som vi snakkede om sidste gang. Skridt nummer 3, det er jo, at han siger, I skal omvende jer. Nu siger kaptajnen inden fra båden af, I skal omvende jer fra jeres synd, fra syndehavet. Jeg sagde godt nok sidste gang, at vi skulle tage os sammen, og så svømme hen imod redningskransen, og så komme op i redningskransen, ikke også? At vi skulle tage os sammen til at omvende os langt væk fra synden. Og det var måske lidt et forkert sprogbrug, det kan godt være, for i teorien, så skal vi jo ikke tage os sammen. Vi skal jo bare erkende, at vi ligger i et syndehav, og så skal vi være villige til at forlade syndehavet. Vi skal være villige til at forlade synden, helt konkret synd. Det vil sige, hvis du lever i porno, skal du være villig til at give slip på det, 100%. Og hvis du lever som homoseksuel, så skal du være villig til at give slip på det. Hvis du lever som alkoholiker, skal du være villig til at give slip på det. Hvis du lever i misundelse, så skal du være villig til at give slip på det. Og ja, det kræver selvfølgelig også en aktiv handling fra dig, ja. Det gør det jo helt sikkert. Det gør det da helt sikkert. Så ja, vi skal gøre noget. Vi skal lave nogle aktive handlinger, kan man sige, for at omvendelsen den træder i kraft. Omvendelse er en del af det at blive født på ny, og ja, det er omvendelse fra synden. Konkret synd. Vi skal være villige til at give slip på det. Men jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der ligger og svømmer rundt hernede i syndehavet, som tænker lidt, jeg kan ikke slippe fri. Det gjorde jeg i hvert fald i mange, mange, mange år. Jeg lå og rodet rundt dernede i syndehavet i 20 år, og troede, jeg var kristen. Fordi jeg fik at vide fra prædikestolen, at jeg bare skulle tro på de første 2 punkter. Men jeg var bundet i synd. Det var jeg. Men jeg troede, jeg var en kristen. Jeg var bedraget. Det vil jeg komme meget mere ind på. Jeg vil lave en undervisning, hvor jeg går meget mere i dybden omkring det her. For ellers kunne jeg fortsætte her på det her spor i lang tid i den her undervisning her. Men det vil jeg ikke. Også vil jeg komme med nogle flere personlige vidensbyrd. Men jeg lå og svømmede rundt hernede i lang tid og tænkte, at jeg var kristen. Fordi det var det, jeg fik at vide fra prædikestolen. Men jeg var bundet af porno. Jeg var bundet af porno. Det var jeg. Og jeg ved godt, at der er en lærer derude i dag, der siger, at ja, vi kan sagtens, eller man siger ikke direkte sådan, men man siger det måske mere sådan, at der er ikke noget synd, du kan gøre, at du går fortabt. Det eneste, der kan gøre, at du går fortabt, det er, at du ikke tror på evangeliet mere. Det er løgn.
Ved du, Jesus han kom for at sætte dig i frihed fra synden, og derfor er punkt nummer 3, 4 og 5 ekstremt vigtigt. Og det er derfor, Satan han går så hårdt imod i dag, imod punkt nummer 3, 4 og 5. Det er vigtigt, at du er villig til at sige farvel til dit synd. Du kan ikke både leve i syndehavet og være oppe i redningskransen. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre. Men jeg har gode nyheder til dig, som tænker lidt, jamen jeg vil gerne slippe ud af syndehavet, men jeg kan ikke. Ved du, jeg har gode nyheder til dig, og det er step nummer 4. For i skridt nummer 4, der kommer du nemlig op i redningskransen. Du bliver iklædt Kristus, og du bliver sat fri fra synden. Den, der er døbt, er jo frigjort fra synden, står der i Romerne 6:6. Og jeg ved godt, at der står, at den, der er død, er jo frigjort fra synden. Men det er jo det, der sker i dåben. Det kan du selv læse i Romerne 6:3, altså 3 vers før. At i dåben, der dør du med Kristus. Så det vil sige, at den, der er død, er jo frigjort fra synden. I dåben, der bliver du sat fri fra syndehavet. Og det er det, kraften er virkelig her. Det er i dåben, og forståelsen af, hvad du fik i dåben, hvis du er døbt. Det er kraft i det her, at blive døbt, det er det virkelig. Og det er derfor, Satan han kæmper så hårdt imod at sige, nej, dåben, det har ikke noget at gøre med det. Det er at lægge til det, som Jesus han har gjort. Nej, dåben er ikke at lægge til det, som Jesus han har gjort. Dåben er måden, du får del i det, som Jesus han har gjort. Det er i dåben, du bliver iklædt Kristus. Det er i dåben, du kommer op i redningskransen. Det er i dåben, du bliver sat fri fra syndens herredømme. Du går fra et element op i et nyt element. Du siger farvel til syndehavet og kommer op i redningskransen. Det er derfor, Satan han kæmper så hårdt imod dåbslæren, den sande dåbslære i dag. Og derfor har han bedraget os med barndåb. Derfor har han bedraget os med lærer i frikirkerne, som siger, at dåben ikke er vigtig, osv. osv. Jeg håber, at du kan se det. Men det er de gode nyheder, det er, at du kan komme op i redningskransen og slippe fri fra syndens herredømme. Og så kan du modtage Helligånden, ligesom Peter han siger i Apostlenes Gerninger 2:38, så siger han, I skal omvende jer, I skal lade døbe, og så får I Helligånden som gave. Hvorfor har vi brug for Helligånden? Vi har brug for Helligånden og modtage Helligånden, for at vi har brug for en hjælper til at holde os fast i Jesus, for at holde os fast i den her redningskrans hele vejen ind mod målet. Fordi Bibelen er meget, meget skarp. Bibelen siger, at vi kan falde ud af redningskransen på den her rejse hjem mod målet. Bibelen siger, at vi er på et løb. Paulus han siger, jeg er hård ved min krop for at få den til at lyste, for at jeg ikke skal falde. Og derfor blev det advaret igen og igen og igen i brevene om, lad nu være med at gå tilbage til det syndige liv. Lad nu være med at hoppe tilbage i syndehavet. Og vi har brug for Helligånden, og måden du modtager Helligånden på, det er ved, at andre mennesker, der har Helligånden, lægger hænderne på dig, så du kan modtage Helligånden. Ligesom for eksempel i Apostlenes Gerninger 8, eller Apostlenes Gerninger 19 for eksempel. Vi får ikke bare Helligånden automatisk, som det bliver lært i dag. Nej, vi må modtage Helligånden. Og ja, du kan også modtage Helligånden ved selv at bede Helligånden om at komme ind i dig, så du kan modtage Helligånden. Men vi har brug for Helligånden, vi har brug for den her hjælper her, det har vi virkelig. Og ja, vi kan da godt komme til at falde i synd, eller vi kan godt komme til at falde i synd på den her rejse derhen af. Vi kan godt komme til at stikke fødderne uden for redningskransen på rejsen hjemme imod målet. Det kan vi. Men så er det med at få fødderne tilbage så hurtigt som muligt ind i redningskransen. Fordi synd er ekstremt farligt. Synd er som kraft i kroppen, og det er med at komme af med al synd i dit liv og komme væk fra det. Vend dig om og sig farvel til synden igen. Skynd dig at komme væk ud af synden igen og få fødderne tilbage i redningskransen. Og den dag du når målet, den dag kan du ikke falde ud af redningskransen igen. Og der kan du sige, jeg er frelst, en gang frelst, altid frelst. Yes, det var lidt om det, vi snakkede sidste gang, og jeg håber også, at det giver lidt mening, hvorfor jeg tænker lidt, at det er totalt bedragerisk, det de siger der. Det kan godt være, det lyder kristent, men det er totalt fejl. Det er det virkelig. Lad os lige prøve at fortsætte lidt med hendes kommentarer hernede af.
Yes, jeg svarer her på hendes kommentar, at tro på Jesus er nok. Tro er at adlyde, og tro er at følge efter en person. Og ja, han siger, at du skal tro på evangeliet, men han siger også, at du skal omvende dig, blive døbt og modtage Helligånden. Og så skriver hun så, du omdefinerer tro til, at tro er at adlyde ved at gøre gerninger, og det er løgn. Gerninger kommer efter frelsen, som modtages ved tro alene. Men gode gerninger er aldrig et krav, et bevis på, at man er frelst. Jeg vil lige prøve at stoppe her. Okay, der er mange ting, man kunne tage fat på her. Men David Wilkinson, ham der skrev Korset og Springkniven, jeg tror, det var ham, der sagde, at i de sidste tider, der ville der blive forkyndt frelse uden omvendelse. Man kunne også sige, i de sidste tider vil der blive forkyndt frelse uden handlinger, uden gerninger. Tro uden gerninger. Det er det, som Jakob han siger igen og igen, at det findes ikke. Det er ikke en bibelsk tankegang. Tro uden gerninger er en fejl. Lad det en fejl tro. Det er ikke en tro, det er ikke en bibelsk tro overhovedet. Det er ligesom et legeme uden et åndedræt, siger han. Siger Jakob. Og den her med troen alene, det er et citat fra Luther. Det er ikke et citat, du finder i Bibelen overhovedet. Jo, der er et sted, du faktisk finder det citat, og nu skal jeg prøve at vise dig det citat. Det står nemlig i Jakob 2, 24. I ser altså, at et menneske bliver retfærdigt af gerninger, og ikke af tro alene. Det er det eneste sted i hele Bibelen, tro alene står. Det er der. Og der siger Jakob det præcis modsatte af, hvad hun siger i den her kommentar her. Jakob han siger, nogen vil indvende, en har tro, en anden har gerninger. Vis mig da din tro uden gerninger, så skal jeg med mine gerninger vise dig min tro. Ved du hvad, en tro uden gerning er stendød, det er han virkelig, men det er det, der blev prædiket i dag. Det er, at du skal bare tro filosofisk og i dit hjerte, så skal du bare tro på evangeliet. Så er du en kristen. Uanset om du har omvendt dig fra noget synd af overhovedet, så er du en kristen. Ved du hvad, det er ikke en bibelsk tankegang overhovedet. Så nej, det er ikke mig, der omdefinerer tro. Det er det ikke. Det er mennesker. Det er den måde, vi forkynder i dag. Det er dem, der omdefinerer, hvad sand bibelsk tro det er. Det er det virkelig. Og lad os lige prøve at tage Johannes 3,16 her med det samme. Lad os lige prøve at få den op på skærmen. Vi kan den alle sammen uden af et af verdens mest kendte vers. For således elskede Gud i verden, at han gav sin søn den enbårne, for enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Der kan du se, Tommy, vi skal bare tro. Der står ikke noget om dåb i Johannes 3,16. Jo, det gør. Der står noget om dåb. Der står noget om omvendelse i Johannes 3,16, det gør der. Fordi, som jeg sagde sidste gang, så er tro, det er at tro på en person. Jesus, han siger helt perfekt, hvad tro er faktisk. Han siger, den der hører mine ord og handler på mine ord, det er en person, der bygger på klippen. Det er en bibelsk tro, du har, hvis du gør det. Men hvis du ikke handler på mine ord, så er du ikke den, der bygger på klippen, og så har du ikke en bibelsk tro. Så en bibelsk tro, det er en tro, hvor der også er gerninger og handlinger involveret. Så når Jesus han siger, at det, der skal til for at blive født på ny, det, der skal til for at komme ind i mit rige, når han siger, at det, der skal til, er, at du skal tro på evangeliet. Du skal omvende dig fra din synd. Du skal lade dig døbe, og du skal modtage Helligånden. Hvis han siger det, og du ikke gør det, og hvis du ikke tænker, at det er det, der skal til, jamen så tror du ikke på ham. Så har du ikke en bibelsk tro. Og det var det, jeg sagde sidste gang. Vi har gjort tro til at være tro på evangeliet. Så mange kristne, de læser Johannes 3,16 sådan her. For således elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at enhver, som tror på evangeliet, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Men det er jo ikke det, der står. Der står tro på Jesus. Der står tro på Jesus. Tro på ham. Og det er at adlyde os. Og det er en del af det at tro. Lad os prøve at tage bare lige kort her til sidst nogle skriftsteder på det, at tro er at adlyde. Johannes 3,
var vi var inde på Johannes 3:16. Lad os prøve at tage Johannes 3:36. Der står der nemlig: Den, der tror på sønnen, har evigt liv. Den, der er ulydig mod synden, skal ikke se livet, men Guds vrede bliver over ham. Her der siger det klokkeklart, at tro er lige med lydighed, eller vantro er lige med ulydighed. Det er jo bare et eksempel, og du kan selv nu har jeg selv prøvet at slå det op på eSword. Du kan downloade en app, der hedder eSword, den er faktisk kanongod. Der kan du se, hvad det her ord ulydig betyder på græsk. Og så kan du finde nogle andre steder i Bibelen, hvor det også står. Og det er faktisk meget interessant at læse, at nogle gange så bliver det ulydig oversat med vantro, men andre gange så står det også som ulydig andre steder i Bibelen. Og det kan betyde begge ting. Så lydighed er en del af det at tro. Det er det. Lad os prøve at tage Hebræerbrevet 5 i vers 9. Lad os bare tage fra vers 9b. Blev han årsag til evig frelse, altså blev Jesus årsag til evig frelse for alle dem, som adlyder ham. Som adlyder ham. Det her, det er bibelsk tankegang. At tro, det er at følge efter en person. At adlyde en person. At være en disciple af Jesus. Det er bibelsk tro. Det er at adlyde en person. Og jeg ved godt, at det igen er en tankegang, lidt ligesom hende her, hun skriver her, det er, at discipleskab, det kommer efter. Hun skriver, at det her med omvendelse og dåb og sådan noget, det er noget, der kommer efter, at man er kommet til tro på evangeliet. Det er noget, der hører ind under discipleskab. Så hun siger, at der er egentlig, og jeg har egentlig også hørt tankegangen før derude på nettet, det er, at nogen de siger, at der er forskel på at komme til tro og være disciple. Og jeg aner ikke, hvor den tankegang den kommer fra. Jeg kan ikke se det nogen steder i Bibelen overhovedet. Og det tror jeg, det er en måde, man bliver nødt til at tænke på, for at kunne få deres teori til at passe til bare lidt til Bibelen. Men jeg tror, at det er en fejl tankegang. Jesus han siger, gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens, Søns og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalt jer. Så her siger han, at gå ud og gøre alle folkeslag til mine disciple. Jeg tror, det han siger, Jesus, det er, gå ud og gøre alle folkeslagene til troende. Gå ud og gøre alle folkeslag til kristne. Jeg tror, det er det, Jesus han siger her, og ikke andet. Jeg tror, at han bruger ordet disciple, at det er lige med, at det er at være en kristen, når man læser i det nye testamente. Men jeg håber, at du har fået lidt ud af den her undervisning her, og som sagt, så vil jeg lave en undervisning, hvor jeg går meget, meget mere i dybden med det, jeg har været inde på i dag. Men det er en undervisning, jeg vil kalde for bedraget, eller noget med, jeg tror, vi alle sammen er bedraget, eller sådan et eller andet. Og jeg vil give et link til den her nedenunder den her video her, så snart jeg har lavet den undervisning. Men Gud velsigne for vildt, og til næste gang.